Jeg vil vise, hvordan man laver maskesting i åbent arbejde, hvor jeg skal sy mit arbejde sammen sådan her. Jeg har 2 stykker glatstrik her med åbne masker fordelt på 2 pinde. Og når jeg skal sy det sammen, så lægger jeg det vrang mod vrang. Og så har jeg min garnende her, den sidder på det bagerste stykke. Den kunne også sagtens sidde på det forreste. Og min garnende er 4 gange den her længde og lidt ekstra for en sikkerheds skyld. Den sidder på en uldnål, som er en nål, der ikke har spids. Den kan jeg bedst lide at sy med. Når jeg skal lave maskesting, så syr jeg igennem alle masker 2 gange. Så jeg laver lige sådan en indledende her, hvor jeg lige syr igennem den forreste maske, uden at tage den af, så jeg rammer alle mine masker 2 gange. Så mit garn sidder fra det bagerste stykke, så derfor starter jeg på det forreste med at sy igennem, som om det var en vrang. Så går jeg hen til den bagerste pind og syr igennem, som om det var en ret. Og det var sådan den indledende øvelse, inden at jeg går i gang med gentagelserne med at lukke masker af. Nu sidder mit garn igen ved den bagerste, så derfor starter jeg på den forreste. Den første maske, den tager jeg ret af. Og den næste maske strikker jeg igennem, som om den var en vrang, og lader blive på. Så går jeg hen til den bagerste pind og tager den vrang af. Og går igennem en maske, som om det var en ret, sådan her, og lader den blive på. Og det er simpelthen det, jeg gentager hele vejen ned igennem. Og hvis det er svært lige at huske, så kan man huske det på, at den forreste her, der skal af ret, det er retsiden, der vender mod mig, og den bagerste skal den af vrang, og der er det vrangsiden, der vender mod mig. Så på den forreste, ret af, og vrang blive på. Bagerste, vrang af, og ret blive på. Og det sværeste ved det her, det er faktisk at få den rette strikkefasthed på de masker, man syr. Fordi de skal gerne ramme strikkefastheden på det strikkede, for at den bliver så usynlig som muligt. Så det er godt lige at tjekke en gang imellem, om man har fået strammet lidt for meget. Men forreste, ret af, og vrang blive på. Bagerste, vrang af, og ret blive på. Og sådan fortsætter jeg bare hele vejen ned igennem det arbejde, der skal lukkes af. Nu er jeg nået sådan et stykke dernedad, og så kan man se her, hvordan det kommer til at se ud. Jeg vil bare lige nævne, at hvis nu at man forestiller sig, at det her det var starten, og man havde sit garn fra forstykket i stedet for det bagerste stykke, så det er altså præcis det samme, du gør, bare omvendt. Så i stedet for at starte i den forreste maske, så starter du i den bagerste maske med de 2 indledende, hvor du først går igennem den bagerste, som om den var en ret, den forreste, som om den var en vrang, og så begynder du bare at lukke masker af fra den bagerste pind først, i stedet for fra den forreste pind.